byde jer rigtig hjertelig velkommen til gospelkoncert her i Nordkirke. Jeg er organist her i kirken og arrangør af koncerten, men samtidig så har jeg den fornøjelse af at være korleder for Aalborg Realskoles kor, som normalt er ca. 60 elever ud af 220 elever. I dag er der ca. 49 med, tror jeg nok. Og så har vi fået den kendte fornøjelse, at Daniel Dimsis og Louise Støjberg, at de har tilbudt at komme og lave en workshop hele dagen, og de har arbejdet med koret, pusset af, har jo trænet lidt derhjemme først. Men det har været en eftermiddag med masser af godt humør og grin og masser af rigtig, rigtig gode sang. Og så har vi den fornøjelse også med band på, nogle rigtig dygtige gutter. Alle fem vil sige en lille smule mere om sig selv, men først senere. Jeg håber, I får en rigtig, rigtig god oplevelse med det her. Thank you.
Gengæld Sunshine. Og det er sådan, at vi er så heldige, at der er en af dagens elever, som vil tage med os ud til de her workshops, og så stand hun ind som solist også, så hun vil søge her på det første år. Thank you.
Thank you.
Så skal vi lige have tempoet helt ned. Nu vil jeg gerne synge en lille ballade, som er et Sheryl Crow-nummer, som hedder I Shall Believe. Come to me now. Even if it's a lie, say it will be alright. I shall believe. Broken in two, I turn away.
chariot. Open my heart. I'm
I'm sharing with you only in a cold place of life. The new changes inside. Now I'm ready for the greatest love. My mind and into my soul.
Jeg hedder Daniel, og jeg kommer fra Aarhusområdet, og som I nok kan høre, så er Louise heller ikke København. Det fremgår tydeligt. Men derudover så lever jeg også af at lave musik og spille musik og undervise i musik, ligesom resten af orkestret også gør. De er jo alle sammen professionelle musikere, og hovedårsagen til, at vi står her i dag, det er fordi, at vi elsker musik. Elsker at udøve musik, og det er så skide dejligt at have sådan nogle dejlige unger, og derfor så har vi snakket om, om vi ikke må få lov til at tage dem alle sammen med hjem. Hvad siger du til det? Kunne det ikke være dejligt? Nej, du har en stor bus til at holde dig. Nej. Men nu vil jeg så også benytte lejligheden til at præsentere vores fantastiske orkester her i aften, som jeg kun består af tre band, det kan man ikke høre. Og den første, det er jo Ronny Olesen på keyboard her. Må vi lige give ham en hånd? Ja.
har Martin Raut på bas og guitar. Og så har vi Thomas Gunther på trommerne. Og ikke mindst vores helt fantastiske solist her på 12 år, Ditte Lolk. Og sige tusind tak, at I blev inviteret til at komme og lave den workshop dag. Det var en stor fornøjelse. This is the light of mine. I'm gonna lay aside.
så skal vi også lukke jeres bad bagefter.